Klokken er 17, og velkommen til byrådsmødet. Mandag aften afholdt Fredag til byrådet deres sidste ordinære byrådsmøde inden sommerferien. Og i denne udsendelse stiller vi skarpt på nogle af de punkter, der blev drøftet og truffet beslutninger i på mødet. Ja, det er i hvert fald det sidste ordinære møde inden sommerferien. Det er som byråd, vi mødes 10 gange om året. Det skal man til ordinære møder, og det er så det sidste her inden sommerferien. Der er stadigvæk opgaver for byrådet at gøre endnu. Hen mod, altså det er jo ikke sådan, at byrådet bare lukker ned, men det var det sidste ordinære møde. Og ja, der var indtil flere spændende punkter på. Det var ikke den længste dagsorden, vi har haft igennem, det var heller ikke det længste møde, men det betyder ikke, at dagsordenen ikke er vigtig. Det næste punkt, det er Trekant Brand, som har aflagt regnskab 2022, og det skal fremlægges til godkendelse i de 5 ejerkommuners kommunalbestyrelser. Og regnskabet, det er godkendt af Beredskabskommissionen, og det viser et resultat på beredskabsandelen for lige knap 900.000 i overskud, og som så tilføres Trekant Brands egenkapital, som ultimo mod året er lige knap 6,2 millioner. Det er faktisk gået ret godt. Det var noget af det første, jeg mødte, da jeg tiltrådte som borgmester lige der i starten af 2021, det var jo, at Vejle de meldte, at de ville ud af det. Og det var opgaven jo i virkeligheden, og altså, det kunne nemt blive alle mand i båden, men at vi andre 5, vi holdt sammen, og har fået og stadigvæk har et rigtig godt, sikkert brandvæsen til at passe rigtig godt på os. I dag har de haft årsregnskabet til godkendelse i vores byråd. Det har de så i de 5 kommuners byråd. Og det er en ganske solid drift. Der er et lille overskud på beredskabsdelen. Og ja, det går så ind i egenkapitalen i selskabet. Vi har et rigtig, rigtig godt brandvæsen, vi kan være rigtig stolte af her i området. Meldingen her ved anden budgetopfølgning er, at der fortsat er et pres på særligt et par af områderne inden for servicerammen. Det største pres, det er konstateret på børn- og skoleudvalget og på senior- og socialudvalget. En anden ting, I har skulle kigge på, det var jeres, den kommunale kasse, det kommunale budget, som er i gang i virkeligheden. Ja. Hvordan er lige det går? Fordi der er noget med en masse millioner kroner, der skal spares. Ja, det er sådan, at vi vedtager jo hvert år et budget derhen over efteråret. Og så er det ikke sådan, at man bare lægger det budget op i et skab og låser og smider nøglen væk. Så åbner man den op 3 gange om året og kigger ned i de her budgetopfølgninger. Nu er det så anden gang i år, vi har den. Billedet er lidt bedre end sidst, men det betyder altså ikke, at Fredericia, at der er lysklare skyer op over hele kommunens økonomi. Det er et dystert blik, der ligger nedover. Det gode er, at kommunekassen har det godt. Der er omtrent 0,5 milliard i den. Udfordringen er, at vi er underlagt nogle rammer. Hvor mange penge må vi overhovedet bruge på drift, altså det, der hedder serviceudgift, og så er der den anden del, der hedder anlæg, altså bygning, veje, vedligehold osv. Den her, der hedder service, hvis ikke man overholder den kommunerne samlet set, så bliver man sanktioneret, eller kan blive sanktioneret året efter af staten. Og lige nu, der ligger vi altså ud over den grænse, hvor meget vi må bruge i Fredericia, simpelthen. Så det skal selvfølgelig bremses op og komme tilbage på sporet. Der er særligt et sted, der ikke bare sådan på tallene alene bekymrer mig, men det er sådan set også det, der ligger bag de tal. Det er lige herovre i vores familieafdeling, hvor vi ser langt, langt, langt flere børn og unge har det rigtig svært og skal have mere hjælp af forskellige karakterer, botilbud og alt muligt. Og de der ting, det bliver bare dyrere og dyrere, og der bliver flere og flere, der får behov for det. Så udgifterne på det område, de galopperer mildest talt afsted. Men der er også udgifter, I har ingen overblik, fordi I ved ikke, hvad der sker i morgen. Jamen, altså, man ved jo ikke, om lige pludselig står et barn og skal have hjælp. Og når det barn står der, så skal det have den hjælp, det er berettet til. Ingen tvivl om det. Så det handler jo om at have i virkeligheden området tilpas polstret økonomisk til at kan modstå det. Men det har vi simpelthen ikke haft. Jeg tror, det var omkring 165 millioner, vi startede op med, da vi lagde budget i efteråret. Der lagde vi så jo 9 millioner oveni. Siden da, 50 millioner mere. Altså procentvis er det jo voldsomt stort. Hvis man lagde det ned over for eksempel ældreområdet, så kunne vi godt dreje nøglen. Det er en
voldsomt bekymrende udvikling på det her område. Vi skal nok håndtere tallene, og de børn skal have den hjælp, de skal have, men vi skal jo til at interessere os meget mere for, hvad er det, der gør, at de børn har det så svært? Hvad er det, der sker i vores samfund? Og jeg synes bare, det er dybt bekymrende. Så er der boligkontoret, som har anmodet os om godkendelse til at sælge afdelingen 211 børnehaven Akken, beliggende på Havepladsvej. Og det er sådan, at byrådet skal godkende et sådan salg i henhold til lov om almene boliger. Jeg må nok heller lige udtrykke ganske tydeligt, at den selvejende institution, børnehaven Akken, er den potentielle køber af ejendommen. Så det er altså ikke sådan, at vi er ved at sælge en børnehave for næsten af nogen. Det er sådan, at når boligselskaber, som vi har stillet garantier for, de ønsker at sælge ud af deres ejendomsportefølje, så skal det forbi byrådssalen, for de godkender. Og her er der så tale om børnehaven Arken på Havepladsvej, som ønsker at komme ind i de bygninger, de er i ved boligforeningen. Og det kommer forbi også. Det er altså ikke sådan, at der er nogen børnehaver, der er ved at lukke. Vi skal bare formelt godkende, at de må sælge. Og det er selvfølgelig ved vi det. Og det er jo også fantastisk at høre, at det rent faktisk kører godt. Så godt, at de gerne vil investere i bygningerne. Ja, det er da super godt. Det er da dejligt, når der er børnehaver, der har det godt. Det næste, det er byfornyelsesstøtte. Og der er indkommet 11 ansøgninger for i alt 1,3 millioner kroner. Og de har været igennem udvalget, og jeg skal høre, om der er bemærkninger. Hvad er det lige, det er for noget? Ja, hvis man har nogle særlige ejendomme med nogle særlige karakteristika, så kan man søge ind en gang om året, hvor teknisk udvalg, de så har nogle kriterier ned over det, og så kan man søge en kommunal medfinansiering. Det er altså ikke så, at man bare får alle penge up front, men det skal være nogle ejendomme med en vis betydning. Og så ser vi det en gang om året, og jeg tror, der var 13 ansøgninger, som tilsammen får i omegnen af 1 million kroner i tilskud, og så ligger der jo så selv ved siden af det. 1,3 millioner. Det gør desværre, at vi har måttet reducere den procent, vi vil give støtte med, fordi vi har fået så mange gode ansøgninger, for at sikre, at vi kunne støtte dem alle sammen. Det, man jo skal huske her, det er, at vi jo kun støtter med en procentdel. Hovedparten af det, der bliver sat i værk her, er jo boligejernes egne midler. De simpelthen hæver Fredericias udseende og ikke mindst vores bevaringsværdige bygninger med. Det er jo noget, vi har arbejdet noget mere intensivt med i tidligere år, hvor det særligt har været Midtbyen, hvor vi dengang sammen med AP Møllerfonden lagde ret mange penge i om danne adskillige bygninger, for det historiske frem igen. Og hvad det betyder for Fredericia, at det har været muligt? Ja, jeg synes, man skal skylde sig selv. Og ja, det er godt, du spiller, for man skal lige stoppe op og se, hvordan så de her bygninger ud. Altså bare lige her, hvor vi står, hvis man nu havde vendt kameraet rundt, vil man kunne se ind til flere bygninger, som har fået et voldsomt positivt løft på facaden. Og det smitter jo af. Man siger jo sådan lidt karikeret, når den ene nabo begynder at male stakittet på den ene side, så kan man også begynde på den anden side at male selv. Og sådan smitter det jo rundt i byen, og jeg synes virkelig, at vores by har fået løft af det. Det er slet ikke de beløb, vi har med at gøre mere, men det er stadigvæk meningsfyldt, at man på en eller anden måde er med til at initiere, at de der kæder går i gang. Så er der endelig vedtagelse af regulativ for støjforhold ved udendørs musikarrangementer. Tom, værsgo. Tak. Ja, og det her er sådan en sag, der har været i høring, så vi har set den før. Støjregulativet ved arrangementer har været ude i høring, og der er indkommet en række høringssvar til det. Dem har vi gennemgået og nærlæst, og det har medført et par mindre justeringer. Der var sådan et regulativ for støjforhold i forbindelse med musikarrangementer. Og det er sådan, at vi synes, det er vigtigt at simpelthen altså, for at få nogle spilleregler, for hvornår og hvor meget kan man have koncerter. Og det er jo sådan lidt et dilemma at stå i. For på den ene side så har vi en vision, som handler om at skabe oplevelser 365 dage om året af små og store events. Og på den anden side så vil vi også gerne skabe attraktive boligområder. Så finde balancen ned i det, hvor det er noget, vi alle kan holde ud og være i, og er noget, vi alle har lyst at være i. Og det synes vi har ramt fint her. Så er der for eksempel regler om, hvor mange cirkelbrug koncerter kan der være, og så videre. Hvor lange må de være, og hvornår må det være. Og det har så været i høringer og kommet tilbage, og udvalget har arbejdet med det, Klima- og Miljø- og Energiudvalget. Og de kom så med nogle justeringer af det, og har lyttet ind til de betragtninger, der har været. Ikke kunne mødekomme alle ønsker. Jeg synes faktisk, de har gjort et godt stykke arbejde. Så det næste, det er en vedtagelse af forslagen til lokalplan 391 boliger ved Egeskov Syd. Formanden igen. Ja, det er jo en lokalplanforslag, vi sender i høring nu,
Og det er jo et udtryk for, at der faktisk også er gang i bosætningen alle mulige andre steder, end bare inden for Volden i Fredericia. Når man kommer kørt fra Vejle på motortrafikvejen, så er den første fredericianske by, forstad, man møder, det er Egeskov. Ja. Og Egeskov var nemlig på som punkt i dag. Ja, det var den. Hvad kan de se frem til derude? Jamen, en lokalplan, der går i gang nu for et boligprojekt i Egeskov sydlige del, som handler om et tæt lav byudviklingsprojekt derude. Meget interessant og et attraktivt lille lokalsamfund, som jo så forhåbentlig får nogle flere beboere med til at smitte af på den lokale brus og den lokale skole osv. Det tror jeg er rigtig godt. Ja, for hvad de små bysamfund rent faktisk kan? Jamen det kan jo lidt, man nødvendigvis ikke lige kan få herinde. Bredere vidder og et lille samfund, hvor man måske kommer hinanden lidt mere ved. Det er der nogen, der gerne vil. Nogen vil gerne bo nede i Kanalbyen, og nogen gerne bygge parcelhusgrund et andet sted i kommunen, og det handler jo om vi har forskellige varer på hylderne, sådan så at der er noget for enhver. Og det gør vi også lidt umage med, og det går faktisk rigtig godt. Lige nu ligger vi i forhold til for et år siden, ved samme tidspunkt, omkring 600 flere fredericianere, der bor i kommunen. Altså, så vores befolkningstal stiger. Vi har aldrig boet så mange, som vi gør i Fredericia lige nu, men det kommer kun ved et, med et attraktivt sted at være, og to, at der også er et attraktivt, mangfoldigt udbud af forskellige boligformer. Og det er jo ikke sikkert, at det kun er tilflyttere, der vælger sådan en lokalplan som det her. Det kunne lige så vel være nogen, der måske bor i dag i en villa i området, der siger, at jeg vil gerne blive i området, men jeg har brug for færre kvadratmeter, jeg kommer lidt op i årene, har ikke måske brug for 3-4 børneværelser, men et gæsteværelse, og flytter ned på mindre. Og det kan så være, at det giver muligheden for, at nogen udefra siger, man kan faktisk få en ganske, ganske fornuftig villa i Egeskov til en ganske fornuftig pris, i hvert fald hvis man sammenligner os med kommuner rundt om, og så er det jo et enormt attraktivt område. Og så kan de ældre, der vælger at fraflytte, rent faktisk blive i området. Og så kan de blive området. Ja, punkt nummer 10 på dagsordenen, det er en tillægsbevilling til køb af ADP's minitog. Med denne sag her, så skal vi træffe beslutning om at købe det minitog, som ADP indimellem kan se, eller som man indimellem kan se tøft forbi ude foran Rådhuspladsen, som der er ejet af ADP. Købet er foranledet af, at ADP har gjort Fredericia Kommune opmærksom på, at der var nogle andre interesserede købere til toget. Fredericia Kommune, skal de stå for togdrift? Ja, det var faktisk et punkt, hvor jeg selv er inhabil i. Det er ikke et nyt tog, byrådet har købt i dag. Det er et tog, som er velkendt i bybilledet. Det lille blå tog, der typisk kører herinde i midtbyen med krydstogtgæster. Det har igennem årene været ejet af ADP, altså havneselskabet. Og der har det været et ønske at købe det. Men i og med, at det er det, der hedder en privatretlig handel, altså hvor der flyttes penge i den forstand, mellem et selskab, jeg er næstformand for, og Fredericia Kommune, så måtte mig og Tommy altså i den her sag gå uden for døren. Jeg forstår så, at de har valgt at købe toget, og det er jo da glædeligt, at toget bliver på lokale hænder. Sidste sag på dagsordenen, det er en sag, jeg tror mange har glædet sig til. I dag har vi jo et statsanerkendt museum under museumsloven, og i forbindelse med budgettet bør vi jo enige om, at vi vil arbejde videre ud i at få lavet et formidlingscenter for Fæstningsbyen Fredericia. Og vi nedsatte en styregruppe med Anders Østergaard i spidsen, og vi er tre fra byrådet, der har bistået arbejdet, og jeg tænker, at de to andre tager ordet lige bagefter. Men sagen her, den går på en principbeslutning. Hvorvidt at vi er klar til at arbejde hen mod en decideret udskillelse til en selvejende institution, vores museumsdel, og få opretholdt den samme statsanerkendelse ned i det, og hvorvidt at vi er klar til som byråd også at sige, at det er forsgrunden, der er i spil til et formidlingscenter for Fæstningsbyen. Ja, det var måske det mest fremadrettede punkt for mig på dagsordenen i dag. Noget vi har arbejdet med længe, at vi jo gerne vil formidle vores historie om Fæstningsbyen. Og det vi besluttede i dag, det var, at en principbeslutning af sådan principiel karakter, vil byrådet, ja eller nej, vil vi arbejde hen mod etablering af en selvejende konstruktion, hvor i vi lægger vores museumsvæsen over i sammen med den statsanerkendelse, vores museum har,
Og var vi klar til at skyde Forsgrunden ind som det sted, vi vil lave sådan et center? Det er jo, som borgmesteren siger, en principbeslutning om at lave DSI, altså selvejende institution med en bestyrelse, hvor man har mulighed for at søge fonde, man har mulighed for at blive en kommerciel virksomhed, som også må tjene penge, og man bliver også momsfritaget og sådan noget, som man ikke gør, hvis museet fortsætter med at ligge inde under et kommunalt ejerskab. Og det ser jeg bare, at det er en rigtig, rigtig stor god ting, så derfor så er det nogle gange det der, at når man venter på noget godt, så kan man vente længe nok. Så er der selvfølgelig en snak om, hvad er det så, man skal formidle? Fredericia hviler jo på så flot et arvegods af historie. Mange af det er klart hovedattraktionen, det siger analyserne også, når vi laver det, det er jo fæstningen, og derfor skal den jo også ligge nær fæstningen. Og det kommer nu til lige op over, eller lige ved siden af. Det er sådan den ene del af vores historie. Og så er der alle mulige andre nuancer af Fredericias historie, som jo bliver ved med at blive gravet op. Han har sagt, at man kan kigge ud ved Energinet, hvad der sker. Ej, de er ved at lægge jord på igen, hvor det viser sig, at der er måske en helt anden Danmarks historie, end den, vi har været opdraget med i skolen, der er ved at spille sig ud foran os. Hvordan er det som første mand i en by at kigge på, at historien rent faktisk peger lidt mere mod Fredericia, end man hidtil har antaget? Jamen, det bekræfter os bare, at der hviler et stort ansvar på os. Og det er jo sådan set også allerede der, hvor den starter op. Altså, treårskrigen og sætjuledagen, det er jo et stykke Danmarks historie, som vi skal være meget bevidste om at få formidlet. Og når man så har sådan et stykke vigtig Danmarks historie, så skylder man også at gøre det på et niveau, der er historien værdig. Så vi er sådan set ret enige om, at når vi så laver et fæstningscenter, nu laver vi det over i en selvejende, i virkeligheden en virksomhed, man skaber, og de får til opgave at tilvejebringe det setup, så skal man også lave det i et niveau. Altså, det skal være arkitektonisk fyrtårn. Det er altså ikke bare et, som jeg sagde på byrådsmødet, nødvendigvis en eller anden lagerbygning, hvor man sætter hylder ind med potteskår. Potteskår kan være spændende nok, men det fortjener, altså formidling er jo mangeartet, og der skal være noget bevægelse og interaktion, og altså, det skal virkelig op og have flyvehøjde, det der, for at blive på sådan lidt karikeret begreb. Det her, det var one small step ud af mange hen mod etablering af et formidlingscenter. Jeg vil godt sige tusind tak for samarbejdet til dem, der har været med hele vejen. Det er godt arbejde. Det er der opbakken til. Så langt, så godt. Det var byrådsmødet. Tak fordi I kom, og tak fordi I så med derhjemme.